Nu vil vi så tage en kop kvikkaffe. Det vil sige en kaffe med lidt amfetamin i. Det virker pisse godt, når man drikker det i kaffe. Jeg tænker konstant på at køre en nål i årene. På sådan en normal uge, der er det en god blanding af, ja, hvad man nu kan få. Åh, det er så lækkert. Åh, det er så lækkert. Åh, det er så lækkert.